Hej sammen og hjertelig velkommen til den her video. Jeg er tilbage efter 5 dage på festival uden internet og har derfor ikke uploadet. Det er ikke noget, jeg vil undskylde for, fordi jeg har lov til at være ung ligesom alle mulige andre. Og jeg har desuden også lov til at drikke øl, hvilket der er rigtig mange af jer, som har ret meget imod. I hvert fald så vil jeg gerne lige starte med at tage det her op med at drikke alkohol. Jeg har postet et par billeder, hvor der har været en øl med de sidste par dage, jeg har været på festival. Jeg tror, jeg har postet én gang, hvor der har været en øl med. Og jeg havde en diskussion på 300 kommentarer i mit kommentarfelt om, hvorvidt jeg må drikke eller ej. Jeg er 17 år gammel, jeg drikker ligesom alle mulige andre gør. Man må drikke ikke stærk alkohol, når man er fra over 16 år gammel. Og en øl er ikke stærk alkohol, så det må jeg gerne drikke både lovligt og det ene og det andet, så der er ikke noget at komme efter. Jeg har sagt før, at jeg er begyndt at drikke igen. Det er faktisk slet ikke noget, jeg behøver at sige, fordi det er mit eget private liv, men jeg bliver åbenbart nødt til det, fordi ellers så hakker folk simpelthen ned på, at jeg drikker en lille øl en gang imellem. Og det har jeg lov til, så jeg vil venligst lade være med at se kommentarer i fremtiden med folk, som er utilfredse omkring, at jeg drikker en øl. I hvert fald, så er juni slut, og vi skal have gang i månedsfavoritter, som vi gør hver måned. Og i dag, der sidder jeg lige op af en ny baggrund, fordi jeg tænkte, ja, det er hyggeligt, og jeg kan godt lide de her mursten og sådan noget. Det er ikke mursten, det er bare papir. Jeg synes bare, det ser cute ud. Jeg har tøj med i den her måned, hvilket er ret nyt faktisk. Jeg har haft det med et par gange, men jeg tænkte, hey, det kunne være spændende for jer nok at se, for der er mega mange, der altid spørger, hvor det der er fra, inde på min Instagram. Men i hvert fald, så vil jeg tage tøjet til sidst og starte med make-up'en og alt det andet først. Jeg har faktisk ikke så meget make-up i den her måned, skal det sige. Det første produkt, som jeg har været sindssygt glad for, generelt har jeg været sygt glad for sådan bronzer og bronze min kinder op, som I måske også nok kan se, og ikke har brugt så meget blush. Det er den her Brooke Candy bronzer fra MAC, som hedder Bronzing Powder Golden. Jeg tror faktisk også, at den her den findes ellers uden for Brooke Candy-linjen inde hos MAC, eller det gør den. Den ser sådan noget ud, den er ret ødelagt, eller ikke, den er ikke ødelagt, den er ret smadret og totalt filtreret ind i alt muligt lækkert puder. Den ser sådan her ud, Brooke Candy er en sanger. Jeg fik fornøjelsen af at opleve hende live, da jeg med MAC i Berlin. Hun er sådan lidt Lady Gaga-agtig og ret speciel, total MAC-stil. Det næste, jeg har været sindssygt glad for, selvom jeg kun har ejet det i lidt over en uge, det er den her øjenskygge fra Let It Pop, Jaclyn Hill, eller fra Beccas samarbejde med Jaclyn. Den ser sådan her ud. Jeg er vild med de der to farver der, og den der specielt også. De herude, de er shimmer, og jeg bruger som regel en matte. Den der, den er jeg fuldstændig forelsket i. Den her er faktisk taget af nettet igen, fordi at der var nogen, som var fejl i. Min, den er helt fantastisk, der har jeg været heldig. Så jeg tror, at jeg har været ret heldig at få fat i den. Der er ikke særlig mange, der har nået at få fat i den, fordi den blev taget ned. Fordi der var nogle af øjentykkerne, som ikke var så godt lavet, som er meningen, de skulle. Jeg var sindssygt glad for en highlighter i den her måned, men det er jo ikke noget nyt. Jeg tror måske, jeg har fortalt jer om den her før, men jeg er sgu ikke sikker. Den her fra Laura Mercier, den hedder Highlight 01. Så jeg sådan her ud og også ret grisset. Jeg tror lidt, I kan fornemme den på mine fingre her. Den er sådan lidt en mat highlighter, kan man sige. Der er ikke glimmerstykker i. Den er sådan lidt perlemorsagtig, hvilket gør den perfekt til hverdag. Og jeg er sindssygt glad for den her. Jeg har brugt den rigtig meget. Og så er den mineral, så det er sådan en mineral, så den holder bare i 100 år, så man kan bare blive ved med at bruge den uden overhovedet at kunne se det. Så er jeg blevet rigtig glad for en ting, som jeg aldrig nogensinde troede, jeg skulle blive glad for. Fordi at min first impression var lidt underlig, men eftersom jeg har brugt den mere og mere, så synes jeg faktisk, at det er ret genialt. Det er den her tandbørste, som er smurt ind i foundation lige nu. Både den her og den størrelse større har jeg brugt uafbrudt og har ikke haft andet med til København eller noget som helst. Fordi det går så skide hurtigt at tage foundation på med det her. Den koster fucking ingenting på eBay. Det var den her, jeg lavede sådan en first impression på. Jeg er sygt glad for dem. Det skal lige siges, at det kun er de store, jeg er glad for. Så den her nummer større er jeg fuldstændig overrasket over. Men jeg synes nærmest, at det er værd at købe hele sættet dog på eBay for ligesom at få... få lov til at prøve dem her. Jeg har været sygt glad for endnu en ting fra Becca, som er deres Shimmering Skin Perfector i farven Opal. Nej, det her er Moonstone, som er en, du tager på, en creme med perlemor i, du tager på under din foundation, så den bliver, så du ser lumi ud, og du din skin eller din hud ser lækker og sund ud. Og den har jeg taget på i dag. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, at jeg skiller lidt sådan, uanset hvor jeg ligesom går hen, og jeg er fantastisk glad for den. Jeg var sygt glad for den her Avivia Aloe Vera Anti-Age Sun Face SPF 15 ansigtscreme, fordi at jeg elsker ansigtscreme, og det er rigtig vigtigt om sommeren også, fordi min hud den har en tendens til at tørre ud. Det gør den også, men ikke hvis jeg bruger den her, plus der er SPF i, som gør, at du er beskyttet mod solen, så du bliver solbrændt, eller andre former for solbeskadigelse, som man kan komme ud for. Så den er jeg rigtig glad for, og så er det kun et plus, at det er aloe vera, og at der er SPF 15 i. Nok om make-up'en, jeg har ikke mere af det. Nu skal vi videre til alle de sjove ting, som ikke er make-up.
Den første ting, jeg har været sygt glad for, det er den her Wrigley Spearmint Chewing Gum, som er tyggegummi. Og I kender nok dem her, det er de der lange stykker. Den her, den er købt i Tyskland, tror jeg. Min mor har købt sådan en kæmpe pakke til mig. Jeg er sygt glad for det her tyggegummi. Jeg synes, det smager helt vildt godt, og så elsker jeg det der med den der måde, man tager det ind i munden på. Jeg ved ikke, hvorfor, jeg er bare sygt glad for den. Og jeg synes, det smager sygt godt, og så holder smagen ret længe, synes. Så skal vi lige frem til noget trist nærmest nu, fordi at noget yndlings i den her måned har helt klart været de her solbriller. Jeg har set dem over det hele på Instagram. Jeg har haft dem på alle mulige steder, men de gik i stykker på Nibe Festival. Så jeg ved ikke, om I kan se dem. Jeg har selv repareret dem herude med noget fra en vinprop. Så den her, den er bare mega i stykker nu, og jeg bliver nødt til at komme af med dem. Den er også mega skæv, prøv at se. Jeg bliver nødt til at smide dem ud, men jeg har virkelig, virkelig elsket de her solbriller, de fra Forever 21 lortekvalitet, har det så vist sig, for jeg har ikke haft dem særlig længe. Men hold kæft, har jeg været glad for dem, fordi de er så store, og de er bare meget skæve nu, ikke? Men de er så store, og det er bare totalt meget min stil solbriller, så jeg skal virkelig på nettet, lige efter jeg har filmet den her, se om jeg kan finde dem igen, for jeg elskede dem. Jeg har været sygt glad for hårbånd, det er kommet tilbage. Jeg har været sygt glad for hårbånd, og jeg har to med i den her. Jeg har både det her, jeg har på, som har sådan noget blomster på sig, hvilket jeg synes er meget sommerligt. Og så har jeg det her med striber, som er blå og hvidt stribet, som jeg har set på min Instagram. De er begge to fra After the Ropes, jeg er sygt glad for dem, og der er en masse forskellige derinde. Det er kommet tilbage til mig, men jeg tror, det er fordi, jeg har fået kort hår, at jeg godt kan lide de her igen. Det synes jeg passer ret godt sammen, nemlig, og jeg er rigtig glad for dem. Jeg elsker hand sanitizer, og det ved alle, der er tæt på mig, og jeg tror også, at I har en anelse om det. Så i den her måned har jeg været sindssygt glad for en, det er den her Stress Relief, og den er selvfølgelig fra Bath & Body Works. Den er fantastisk, og den hedder Stress Relief, fordi den skulle kunne give dig noget ro i sindet. Og det gør den på en eller anden måde. Jeg har også den her i Room Spray og i lys. Det er sådan en fantastisk god duft, man kan ikke rigtig forklare, hvad den dufter af. Eller det står her, at det er eukalyptus og spearmint. Men jeg synes ikke, det helt er det samme. Jeg synes i hvert fald, den er fucking dejlig, og jeg elsker den, og jeg bruger den sindssygt tit. Og det er faktisk min nummer tredje flaske, det der. Nu videre til det tøj, jeg har med. Nu må I ikke tro, jeg har mit klædeskab, men jeg har tre ting med i dag. Den første ting, det er en ting, jeg har fået sygt mange efterspørgsler på igennem tiden, som jeg bruger hele tiden. Og det er den her trøje fra Monkey. Den er grå og ser sådan her ud, og har en længere flap der. Lige der. End den har andre steder, så den går længere ned i højre side, ned ved buksen og ned bag på os. Den kostede 50 kroner på tilbud i Monkey, og først så tænkte jeg, hvad fanden er det her for noget, men den er sygt fed, når den kommer på. I kan tjekke min Instagram, der har jeg den på nogle steder, og så har den sådan et cut hele vejen ned her. Jeg er sindssygt glad for den her, den er fra Monkey, en helt almindelig basic grå trøje, som jeg har brugt sindssygt, sindssygt meget. Den sidder stramt heroppe og bliver lidt løs nedad, men jeg er så glad for den. Som mange af jer nok ved, så er jeg glad for flarebukser, og det har I set på min Instagram. Enten synes man, de er rigtig grimme, eller synes man, det er fucking fedt. Et par, jeg har været sindssygt glad for, er fra Zara. Jeg købte den, da jeg var i New York. De ser sådan her ud, og har blomster, der ser sådan her ud på sig, og er bredere nede i fødderne, end de er på lårene. Fordi det er det, der sådan lidt siger, eller gør, hvad flarebukser er. De er højtaljede, som I nok måske kan fornemme, og starter faktisk rigtig højt op, dem her. Men jeg plejer bare at tage en trøje nedover. Dem er jeg sindssygt glad for, dem her. Og de var relativt dyre i Zara. Jeg tror, de kostede 350 kroner eller sådan noget. Jeg har dem også på min Instagram et sted, så der kan I også gå ind og se, hvordan de sidder og sådan noget. Men dem er jeg sygt glad for, og generelt bare flere bukser. Den sidste ting, jeg har med i den her video, er en fantastisk ting, og virkelig et kup, synes jeg, fra min side af. Det er en jakke, en sommerjakke, som også er fra Zara. Jeg elsker Zara. Den er fra børneafdelingen, og en helt almindelig hvid cowboyjakke. Den ser sådan her ud. Den har jeg også på min Instagram. I har svært ved at se den her, men det er en helt almindelig hvid cowboyjakke, som er sådan lidt oversized. Den er fra børneafdelingen og har kostet 300 kroner. Det passer ikke. Den har kostet 170 kroner i børneafdelingen på Zaras hjemmeside. Jeg er sygt glad for den. Jeg har bare taget den største størrelse, og den kunne jeg sagtens passe. Også tjekke min Instagram. Det er fordi, der har jeg den også på nogle billeder. Helt almindelig hvid cowboyjakke. Men i hvert fald tager jeg ikke andet tilbage med i den her video her. Jeg håber, at I synes, det var fedt at like den her video, hvis I godt kunne tænke jer at se mere tøj i fremtiden. Eller generelt bare flere tøjvideoer. Husk at downloade min nye app, Christine Slot, som er det linket ned i beskrivelsesboksen det hele. Husk at følge mig på Instagram, hvis ikke du gør det i forvejen. Husk at følge min offentlige Snapchat, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så er der ikke andet tilbage at sige, at vi selvfølgelig ses meget snart igen. Ha' det fedt. Hej!